Hvis I spørger mig, så synes jeg, at fjernsyn frem for alt skal være underholdende. Det behøver ikke altid være seriøst. Vedkommende. Jeg synes, tv skal være vedkommende. Vi er trods alt hjemme i din stue hver evig eneste aften. For mig er TV3 et sted, jeg kan flygte hen, når jeg bare vil slappe af og blive underholdt. Dansk drama, 4 dage om ugen. TV3 lancerer nu som de første i Danmark et hverdagsdrama af den slags, du bare må se. Jeg ved i løgnen, det bliver det første danske hverdagsdrama, der bliver produceret i så stort et antal. Og handlingen kommer til at foregå i og omkring Ebæk sygehus, og så på den nærliggende strandcafé, hvor alle de unge og de smukke de kommer. Vi følger først og fremmest familien Hald, som alle sammen har en eller anden form for tilknytning til sygehuset. Og rundt omkring dem, der figurerer der en del andre familier og enkeltpersoner, som alle sammen har deres historier, og selvfølgelig også intriger. Og alt i alt regner vi med, at der er tilknyttet ca. 40 faste skuespillere her til serien. Ja, lige nu der er vi i gang med at lave casting til alle rollerne, og jeg tror godt, jeg kan love, at der bliver noget at glæde sig til, men det må vi vente med at se til forhånd. Man tror altid, at kriminalitet kun rammer naboen, kun rammer alle de andre. Danskere bliver ramt af kriminalitet hver eneste dag, men nu bliver de kriminelle ramt af Efterlyst. Nu kommer tv-programmet Efterlyst til Danmark. Det er et program, der har kørt med stor succes i udlandet og har været med til at afsløre mange grove forbrydelser, blandt andet i Sverige. Redaktionen bag Efterlyst vil hver gang omhyggeligt rekonstruere forbrydelser, det være sig mord, røveri, voldtægt, som det danske politi ikke har været i stand til at opklare. I studiet vil der sidde politifolk klar til at modtage tip fra seerne, som ringer ind. Og erfaringen viser, at det virker. Velkommen til Efterlyst på TV3. Nyheder og aktualitet bliver en stadig større del af vores flade. Så naturligvis fortsætter dagens nyheder på TV3 deres dækning og debattering af dagens begivenheder. Dagens nyheder på TV3 er kommet rigtig godt fra start her i efteråret. Fra september til nu har vi fordoblet seertallet kl. 18. Det har vi blandt andet gjort ved hjælp af vores engagerede nyhedspanel, vidt forskellige mennesker, der kommer med deres uforbeholdne mening om dagens aktuelle emner. Det kan ikke alt sammen blive lavet om til lykkehjul og flimmer og gøjl. Og vi fortsætter med at være på mærkerne, så endnu flere får lyst til at lukke op for dagens nyheder på TV3, både kl. 18 og senere på aftenen. På gensyn. Tirsdag aften. Det er en rigtig kvindeaften her på TV3. En aften med rødvin, strinlys og en hel masse venindeslag. Anne her, hun leverer historierne. Og Pernille, hun leverer kærligheden. Og rødvinen. Det må vi slås om. Tirsdag aften regerer kvinderne på TV3. Anne Schumacher serverer hver uge en blanding af stjerner, gode historier og usensureret hemmelighedskræmmeri. Så uforskamt. I TV3 Express. Og fra hjemlig hygge går vi til intriger i verdensklasse. Do you have sex with me? Don't hold your breath. Partner. Whatever works, right? Partner. Partners? Partners. Vi er tilbage i Californiens mest uharmoniske kollektiv. Hit me! I'm finished! I can't believe you did that. Med nye afsnit af Melrose Place. Og tirsdag aften rundes af i selskab med Pernille Åhlund. Har du nogensinde tænkt over, hvad det egentlig er, der får folk til at elske, hade, grine, græde eller slå? Er det tilfældigheder, eller er skæbnen? Er det magtesløshed eller viljestyrke? Det her forår, der har jeg et nyt talkshow parat her på TV3. Det bliver ikke noget med ekspertudtalelser og kendte ansigter. Det bliver ikke løftede pegefinger. Det bliver almindelige menneskers ualmindelige liv. På gensyn. I foråret står også sporten stærkt på TV3. Knockouts og støvleknopper danner rammen om en række spektakulære sportsbegivenheder, som du ikke bør gå glip af. Danmark er klar til VM-slutrunden i Frankrig. Laudrup & Company indtager Frankrig, og du kan følge 32 af de spændende VM-opgør på TV3. TV3 følger med i 2 af Europas bedste ligaer. Champions League, den ultimative fodboldoplevelse for ægte kendere. Du kan også følge med i en af verdens hårdeste fodboldligaer, den italienske Serie A.
Den hårdslående bokseunderholdning fortsætter. Mogens Palla i 98 klar med 8 boksegalaer. Rendyrket neglebidning og sofagymnastik foran TV3-skærmen. Boksning er bedst på TV3. Tiger, slanger, edderkopper, en tosset vismand og vanvittige vågestykker. 65 nye danskere indtager fæstningen sammen med Thomas, så du også det her forår kan blive fanget af fortet. Bare hiv! Det klarer du fint. Den er der næsten. Du skal med hovedet først. Det er svært. Det er meget svært. Og det er alt, man får hjælp. Det er alt, man får. Ja! Sådan! Så er det 2 til! Jeg kan ikke komme ud! Jeg vil være katten. Ja, katten! Jeg elsker at se en god film. Men for mig skal det helst være enten en grinebider eller en, der er enormt spændende. Jeg er lidt af en romantiker. Jeg er ikke bleg for en ordentlig tuder til en rigtig god tårepasser. Vi har det hele i søndagsfilmen på TV3. I'm busy, Angela. Well, I'm pregnant, Larry. That's wonderful. So, how far along are you? 21 weeks. I'm gonna be a mama too. Milk the cow. I reach under there, I'm pulling and tugging, I'm tugging, I'm pulling. The cow's name is Norman. You were pulling on his dick. He was your friend, and you still asked to go after him. You crossed the line. We all need some money. How much would you like to borrow? Cut the bullshit and give me the wop. This is just the beginning. Forventningens glæde er den største, og jeg ved, at der er en hel masse danskere, der går en hel uge og ser frem til næste afsnit af deres favoritserie. Dette her forår har TV3 meget at byde på. De er toptrænede, velformulerede og intelligente, men desværre ikke med i denne serie. Baseret på politiskolefilmene kommer serien af samme navn til TV3 i foråret. Livet og døden går sin stuegang på skadestuen. We got a rhythm, let's go. I don't believe I should cut somebody open just because I can. Nye afsnit til foråret. Tillad os at præsentere en udstilling af Guds eget land på godt og ondt. The Ricky Lake Show sendes hver eftermiddag fra mandag til fredag. Your sex is boring. You ain't all that good yourself. Og fra dårlig sex til skolens heks. Sabrina flyver igen i foråret. It took all my self-control not to eat her. Susan er stadig sød og single. So that's it. That's all you've got to say. Nå, der var nu også noget med nogle italienske gener. You like Italian? Do I? Forget about it. Derefter er vi tilbage på Los Angeles langstrakte sandstrande. Nye afsnit af Baywatch lørdag aften kl. 20. Luner på de kolde forårsaftener. Dirch Passer, Kjeld Petersen, Osvald Helmuth, Preben Kaas. Listen er lang. Det er foråret heldigvis også. For igen i 98 byder vi på en række folkekære navne i nogle af deres bedste film. Osvald Helmuth er Harry. Jeg vil engagere en butler. Og Ebbe Rude er kammertjeneren. I den klassiske Harry og kammertjeneren. Jeg skal hen og se Tolstoy-balletten. Bolshoi-balletten? Morten Grundvald og Judy Kringer. Kald mig smukke, dommer. Smukke Arne blandt venner. I krimikomedien Smukke Arne og Rosa. Kunne det tænkes, at du var interesseret i $2 millioner? Fred. Olsenbanden. Hvad siger jeg til at blive millionær? Jamen millioner. Ja, det er ikke for farligt. Skal til Jylland. Og der kan jeg til Jylland. Danske klassikere på TV3. Foråret byder på et nyt TV3-begreb, månedens stjerne. Tag 4 af Hollywoods store navne, en håndfuld af deres bedste film, og giv dem en måned hver. Vi har alle sammen en favorit. En skuespiller, der betyder noget helt specielt for os. Foråret på TV3 byder på et par af Hollywoods største navne. For eksempel Robert De Niro. Here is... Al Pacino. Calling me a liar. Who do I trust? Me! You saved my life, Dave. Robert Redford. Good God. We're millionaires. You fascist! Og Tom Hanks. I haven't got ball players, I've got girls! Would you say that these look like the breasts of a 43-year-old woman? Månedens stjerner funkler på TV3 i foråret. Jeg glæder mig mest til sporten og til alle filmene.
Jeg glæder mig til alle de danske programmer. Så er der nyhederne og serierne og alt det andet. Det er snart forår. Vi glæder os til at se jer her på TV3. Der er noget at glæde sig til i foråret på TV3.